så sådan her næsten. Åh oh, ja. Skal det hele med? Gav nu lidt strøm til, du skal optage. Jamen, jeg tror ikke, det var strøm, det var galt med før. Den har noget med kompis. Den sagde 0, ingen kom med flashcard. Så tog jeg det ud og puttede det igen. Efter en meter, så har den jo masser af... 6, 9, 3, 3. Ingen udgangshastighed.